Vi leger jo på en måde med nogle ting, vi ikke kan se, og som det faktisk kræver laboratorieforhold at få til at ske. Og man kan få nogle andre sådan forhold til den her usynlige verden, som egentlig er super sådan essentiel og vigtig for alle organismer. Et drømmescenarie kunne være, at man kunne i virkeligheden gro et helt byggesystem.